rent personlig interesse, der er jeg meget på, på historie og militæret. Så bare det at være medlem af parti som værner om danskheden, det er jo bare helt fantastisk. Det allervigtigste for mig, det er den sociale politik og ungdomspolitik, hvor man gør meget, også Dansk Folkeparti gør meget for ungdommen. Så udsatte børn og unge betyder rigtig, rigtig meget for mig, og jeg mener, det er meget, meget vigtigt, at vi sætter ind så tidligt som overhovedet muligt på de områder, for at kan skabe en god fremtid også på det. Dansk Folkeparti går meget op i dyrevelfærd, og jeg kan også godt lide den stramme indvandrerpolitik, og så også, at de værner meget om Danmark. Jeg vil ønske for vores unge, at det bliver anderledes for dem, som det er nu. Jeg håber bare, at de vågner op og så gør en ordentlig indsats for, at vi skal have noget bedre. Altså alle sammen. Så blev jeg formand for Socialdemokraterne i hele Ribe. Og der gik faktisk ikke ret længe, inden jeg begyndte at sidde og tænke på, at der lokalpolitisk, der var jeg nu mere enig med ham, der sad for Dansk Folkeparti, end jeg var med de seks fra Socialdemokraterne. Det er vigtigt for mig at være med i et parti, som tør at være stemmerne for dem, som ikke har nogen stemmer. Mange ældre kan ikke fortælle, hvad de har behov for på et plejehjem. Dyrene kan ikke tale for sig selv. De har en ærlig mening om tingene. Mod det her politikersnak, der er, som man hører så meget i TV, der, det kan man så se lykke på i flere timer, og så kan man bagefter tænke, hvad er sket der så lige her, hvad snakkede vi om? Dansk Folkeparti er dem, der har gjort mest for den gruppe, jeg præsenterer, synes jeg. Vi bliver jo kaldt den svage gruppe. Jeg synes ikke, jeg er noget svagt menneske overhovedet. Jeg sidder bare ned i stedet for at gå rundt. Og jeg synes, at Dansk Folkeparti er det parti, der er god til at være om os og holde med os, eller sådan kæmpe lidt for os. Folk, de vil have sådan et parti, som ikke er bange for at melde ud på folkets vegne og arbejde for deres sag. Jeg synes, at det går for vidt. Jeg synes egentlig, at det burde være danskerne og egentlig også de andre europæiske lande, der bestemte mere for sig selv, i stedet for at det var centralt byråkratisk sted nede i EU, der skulle bestemme på en lang område. Jeg er en helt almindelig dansker, som arbejder hårdt for mine penge, og som er træt af at se for eksempel, at der kommer en masse østeuropæiske arbejdere og håndværkere ind over grænserne, som presser priserne og lønningerne for de danske håndværkere. Det er bare ikke retfærdigt. Det er ikke i orden. Vi skal holde fast i vores indvandrerpolitik. Vi skal specielt holde fast på vores velfærdspolitik, og så skal vi ture og bevæge med at sige vores mening. Ture og bevæge med at sige tingene, som vi er. Jamen, med hensyn til retspolitikken, der kæmper Dansk Folkeparti for, at straffen skal stemme overens med forbrydelsen. Og at der hurtigt skal følges dom, så at straffen kan træde i kraft. Og det betyder meget vigtigt. Det er meget vigtigt for mig. Det har jeg valgt primært på grund af deres udlændingepolitik. Det er rart, at der er et parti, som strammer op på nogle ting, som jeg synes, den røde garde, den er noget sløset i. Det første, jeg får at vide, det var, velkommen til DF. Vi skal have stikflæsk på Siltorvsaften nu. Venlige mennesker. Jeg tror ikke, jeg oplever mennesker. Altså, oplever folk tage så godt imod nye mennesker. Og det er lige meget, hvad man er fra, om hvad man tror på. Og altså, der er sgu plads til alle i DF, og det kom sgu lidt bag på mig, og det overraskede mig rigtig meget, men det var jeg rigtig glad for.